og med i band. Vi skal nu til et indslag, der har fået vind i sejlene. Det har fart på, det har grebet Danmark med storm. Det er selvfølgelig den hurtigste træner i byen. Og nu kan det godt være, at I sidder nu og tænker, den træner ham har vi jo hørt. Det er jo Glenn Riddersholm, han er jo skidehurtig. Ham her, han er endnu hurtigere. Han er ikke bare Lars Rasmussen hurtig, han er endnu hurtigere. Han hedder Bo Henriksen, han er træner for fodboldholdet i Brøndshøj. Første division, jeg ved ikke noget om det. Mensen! Og hvad hedder det, Vifsen? De gule og sorte. Altså ligesom Vifse. Brøndshøj er gule og sorte, ligesom med bin. Og vi starter lige med... Mensen! Ja, vi starter med Bo, han lige forklarer lidt om altså tiden som professionel fodboldspiller i England, og så lidt om nogle trænerambitioner. Forhåbentlig kommer jeg også til at komme derover igen, når vi træner derover, fordi det er altså landet. Hvis man skal sådan rigtig blive inspireret og rigtig få den lidenskab og passion, som fodbold også drejer sig om. Jeg kan huske en situation, hvor jeg igen filmer mig til en straffespark, og igen ud den ene side, i stedet for at prøve at drible indad mod målet, så dribler jeg udad og løber ind i mandens, altså modstanders ben, og så lader jeg mig falde. Og det var en helt bevidst handling for, at vi skulle vinde den her fodboldkamp, for jeg har altid vil vinde for enhver pris. Hvad er det, du vil blive den bedste? Det er simpelthen altså benhårdt. Det er lidt ligesom Glenn Riddersholm, man vil vinde for enhver pris. Jeg kan lige indstillingen. Altså, jeg har det jo lidt... Vi arbejder jo på samme parole her i radioverdenen. Altså, hvis det ikke bliver opdaget, så er det jo ikke snyd. Aldrig. Sådan må det jo være. Og bare spørg Peter Loft. Det er jo simpelthen en time lang dokumentar, vi kommer ind i herovre fra 24/7 om Bo Henriksen. Og nu tager det fart, fordi vi har fået lov at komme med ind i det allerinderste, der hvor vi også var med ved Lars Rasmussen. Det er selvfølgelig ned i omklædningsrummet, og der skal gøres klar til kamp. I omklædningsrummet hos Vepsen. Præcis. Jeg får lyst til at takle nogen. Jeg får lyst til at trække direkte rød. Du bladet ham takle, når han kommer ind. Takle pressen, når han kommer. Ej, det er sgu i orden. Her er det jo igen dejligt. Det han er med kæft med det. Hold kæft, for han ved det. Altså, det er jo virkelig en ukendt verden for dig, det her. Altså, undskyld mig. Altså, hvis jeg havde siddet på den bænk, jeg ville jo simpelthen, altså, håret ville have stået mere til den i forhold. Begyndte de også at græde, ligesom oppe i vendsyssel? Ej, det er jo nogle lidt voksne mænd, dem her, så de kunne godt tage det med, altså. Voksne mænd kan sgu også græde. Ja, hvad kæft, jeg bliver nødt til at høre det igen. Det skal lige. Lad det være en direkte pep-talk til alle weekendkrigerne, der sidder og venter på, at klokken slår 16:00. Det er den her, I tænker på, når I står der og overvejer at gå hjem klokken 2:30 i nat. Ejder! Så råber I sgu bare ud på baren. Ejder! Han er selvfølgelig den hurtigste træner i byen!